I skal se lidt på hvis man både kan få min bog her. Og banken. Forstår du, hvad jeg mener? Det er simpelthen med bord. Jeg har lavet nu ligesom Dunak. En bog, der hedder Skammerens datter. Som jeg faktisk er ret vild med. Ja, det er ikke kun der. Alle steder, hvor du giver. Så fordi den ene af dem, der var det jo af modstanderen, du skulle have. Den tog mig 20 minutter at lave. Gaven. Men de andre steder, der er banken, så du kan bare skrive banken og kopiere det, og så sætte det. Så kopierer det der af banken. Eller er der en... Okay, nej. Vi skal lige starte helt fra. Det her, det er Højporten. Jo. Rettere sagt Østerporten. Hvor alle borgere, de plejer at gå ind. Det er i hvert fald den store port, dem der kommer til byen. Og her, som vi så lige før. Det her inde i lukker og åbner for porten. Når det er nat, så lukker man for porten, eller klokken 6 om aftenen. Og inde i det andet tårn kan du købe ting. Og det er jo stenalderen. Sten 100 kroner. Der betaler man så lige for ægte penge, altså. Det er så lidt dumt der. 100 kroner. 6 slag, 500 sten. Jeg ved ikke, om I ved det, men I kan omdøbe ting. Så hedder de kaktu. Her kan I købe sukker og kakaobønner for 1 krone. Altså for 1 sten. Og det er så ikke 1 stak, men det er bare 1. Heroppe, som I kan se, er der noget lys. Og okay, jeg ved bare overhovedet ikke. Måske skal jeg. Jo. Her kan jeg så slukke og tænde for lyset. Her er der en kanon, der kan skyde med pile. Og den vil jeg gerne vise jer, hvordan der fungerer. Det er, at hvis du kommer til at gøre noget, den her har jeg lavet, den faste størrelse. Hvor den rammer henne, altså. Det er bare en skydeskive. Den kan vi bare lige ødelægge. Det gør den. Ja, så er den for stor. Så vil du til at starte mindre på det hele. Den er ikke noget værd. Du tager det også. Nej, det ved jeg. Jeg prøver på det tryk der. Væk med dig. Du behøver egentlig ikke fed. Det ser ud som om du har fed. Ja, det har jeg. Ja, prøv at fjerne den, fordi sådan. så bliver det lidt mindre i hvert fald. Du behøver ikke fed, fordi når man får kort ud, så står det rimelig læsigt. Men du er nødt til lige at prøve at markere advarselstegn og punktum, og så kopiere det og slette det. Når vi har dækket det her lort til, nej, den blev ikke med. Så skal vi lige... Nu skal du bare fortryde. Der er mange pile. Hold det fast. Hold størrelsen. Så du har ikke skrevet så meget tekst, som udvider sig. Ja, den bruger en stak per 10 sekund. Nej, det. Men det vi gør til sidst... Det er derfor, jeg lige samler pilene op. Vi ser lige, hvor stort det største er. Og så gør vi alle sammen samme størrelse. Men du kan ikke bare blive med at udvide. Det er fordi pilen de forsvinder. Jeg tror det er efter altså den type mennesker, 20 sekunder eller den sten. Eller 79 eller hvad det er. Det er måske lige meget, men altså. Jeg har kort, der fylder en 80. Kan lige godt være jeg har en kort besked til dig. Min lærer synes han så meget godt om. Nå, det var flot. Men sagde hun ikke også noget, at den er lige lang nok? Nej. Sagde hun ikke? Okay, men så skal jeg jo ikke sige noget. Men jeg ved, at lærer nogle gange, hvis de får meget lange stil, i hvert fald når du bliver lidt ældre, så begynder de nok at sige, at du skal skære lidt ned. Så er vi nået til Lyngporten. Det må have talt noget godt, og de sidder så siden af, hun synes, det var. Og? Ja, måske. Måske også fordi hun er imponeret over, at man ikke den er løbet helt tør. Måske skriver så mange sider. Det er fordi dem her, de skal helst blive aktiveret. Når det er aften, så... Jeg er 50 år. Jeg er 50,6431 år. Sådan. Den aktiverer man som natten. Og det er jo Lyngporten. Jeg ved godt, det ser lidt grimt ud, men altså, det var midlertidigt. Hernede. Nej. Nu er du færdig med det. Jeg kan lige vise det her. Det er i hvert fald i år.
Hvad Det skal her. jeg skrive? Hvad skal jeg skrive? Hvad skal jeg skrive? Det er, hvor vagten bor. Prøv at se. Nu er det morgen, så går den ned. Men om aftenen, der tidlig om morgenen, når vagten går ud og lukker for den, så når den kommer ud, lige når den skal se ud, så lukker porten. Det er først, når vagten er kommet ud, Nå, ja. porten åbner. Gennem den der, gå ind på Google og søg Så står han her og holder øje. efter euro. Kommer der nogen? Det skal slet ikke. Det skal starte Jeg ved ikke, om I har set det. Og Så laver vi det op. Vi tager nogle rigtige penge. nogle af jer, der nok har den nye opdatering 1,4,5, så tager vi bare landsbyboer. Hvis du klikker på en landsbyboer med et æg, så kommer der minimodeller, altså børn, kan man sige. Skal I med ind? Har du net dernede? Ja, hvad sker der så? Hvad sker der? Kan du så komme ind? Hvorfor skal du vide? Nej, du skal ikke løbe væk. Det skal det ikke om. Jeg er ikke farlig. Hvad skal du skrive? Nej! Der er sgu Nå, skal det være på den måde? Og så billeder. Ja, du kan godt gå væk. Det tager lidt tid. Ja, nej, den er gal. Så. Ja, men Og inde i det andet tårn, det er krudttårnet. Jeg viser jer bare lige, der er det samme kister. Her er det, som man kan lave TNT. Så er det ikke dig, der må det. Og hernede er det, som man kan lave flint Hvorfor står det der? og stål. Det der, må lige Og prøve her er der pile. Det der står der ikke det, den skal søge efter. Og når der ikke er flere pile i den her, fylder man den op. Men du kan jo også bare gøre sådan her. Altså hele bogen tog mig nok en time at lave. Men selve muren tog kun 5 minutter. Jeg vil godt lukke det. Og Det er Google Apple. når jeg har lavet meget mere, så kommer der nok en til video. Det var meget fint. Jeg ved lige, hvad det var, der stod før. Så. Og så skal vi have euro. Det er ved at være aften. Ej, det bliver bare mega funny, når vi er færdige. Hvad fanden? Nej, det var løgn. Det ved jeg det ikke. Så. Prøv lige et eller andet end den. Nå, vi kan prøve at gå ind på... Et eller andet. Muser. Det er okay. Jamen, alt andet kører hurtigt på mig, så... Stormer vi lige herover. Ja. Skal vi jo finde nogle sædler. Vi skal ikke finde den ud. Nej. Og snupser. Jo, vi skal have en at arbejde efter, jo. Så. Er du galt den langsomt? Og du kan ikke komme ud eller Så kan vi selvfølgelig bare gøre det om, så der kun med stor fly mode. Ja, det er det. Det er det. Det er jo. Men det bliver en dagens server. Hvad laver jeg hernede, spørger jeg lige om. Det bliver dyrt at lave det her spil. Start coin, skal det være mindre? Måske skulle jeg lige fylde den her op. Den har stået tændt hele dagen. Der er 0 i. Det er flot. 0. Jeg tror altså, vi vil prøve at... Jeg skal se, er der noget i gang nu? Nej. Er der noget, der burde se? Det var Havebrines lyd. Dam dam dam. Hvor er det Christian, der kigger efter dem? Ja. Og jeg skal også lave en eller anden slags reklame om den her, kan man sige, på YouTube. Jeg synes ikke, der er noget Så I kan komme til at spille den. Men se Google, hvor lang tid den er kommet. Den skal så hedde Dunak Jeg er Google. Bogen. Okay. Fordi hvis jeg nu åbner en ny bane, og går på min egen server, Så. og på hjemmesiden. Nå, der kommer heller ikke lynhøjde. Det lunder godt. Ja, Så kan vi gå ind på en modstart. det er Wonderful Weekend.
Nå, okay. Det er åbenbart nettet, der ikke er specielt godt. Men Google er faktisk ikke engang kommet nu. Og det er da heller ikke helt... Ja, der er noget med nettet lige nu. Ja, nu kom den der okay, nettet er absolut ikke godt lige nu. Så spil. Og den. Skal vi prøve at tage den der? Hernede. Der skal være et eller andet. Nej. Halløjsa. Nej. Du er ved at blive på. Jeg tror nok bygningen i højden er 16 et halvt blok. Nej, den er 17 blok. Det kan jeg godt lide, du er. Skal vi prøve den der? Nu må du vide det. Ja, ja. Helt nøjagtigt er den. Ja, det er nettet. Det er ikke noget 18 problem, blok. men det er Chrome. Altså, det synes jeg er højt, Men i Firefox. Ja. Men det er som I kan den- se. Den har en timeout, som gør, at Og jeg kan lige vise jer noget. faktisk slet ikke- Grunden til, at jeg har brugt, altså, det er jo stenalderen. Der havde man jo ikke dem der lys der. Men i Firefox til på. Men de giver altså bedst lys. Jeg skal bare se. Nå, nej, jeg har den over på den anden. Tryk, jeg har fået den på den her. Fordi man opdager det jo ikke Jo, jeg har så. bestemt. Når man har sat dem her fakler. Og det er jo ikke sådan, nej, den lækker. Det er den ikke her. Jeg har jo den sat over dem på her den anden. fakler Jeg her. tester over på den anden, der har jeg den. Det er jo ikke så alle folk, de kigger derop. Ja, så tror jeg lige, vi genstarter den her. Nå, I kan lige se, hvor meget det fylder på mappet. Så er det der lidt mere forbindelse. Eller mappet, det jeg ved ikke helt, hvor meget det fylder på. Det kan I også lige få at se. Men Nej, ikke. Jo, jeg tror men cirka det er jo ikke- i det er jo kun bredden. falsk, hvis man prøver at få Er det den nok til at være to? ligesom en... Nej, Og ikke hvis man smider den helt ud og griber den over. jeg tror jeg målte det. Jeg tror det er 100 blok. Man kan Altså, også godt lave kopier af rigtige penge. der hvor Så skal de højporten mindst er, være der er den 100 50% blok. større eller sådan noget. Eller nej, 100. Så der er 24 ikke blok. præcis- Og så i stor. bredden er den Så er den jo nogle stor. 80 blok. Jeg kan lige se det på map. Der er lavet sådan nogle programmer i fjernsynet, hvor man kunne, hvor man skulle gætte ord, og så kunne man vinde penge. Jeg ved ikke, om nogen har set det. Men der var sådan en hel masse pengesedler i bunden og sådan noget. Men der kunne man se, at det var sådan nogle store nogle. Så alle vidste, det var falske. Og Så kom det jo ikke rigtig med penge, vel? Jo, men det fylder sig ret Du har haft meget. sådan nogle bunter med Prøv lige at gå ned. studier. Tror jeg bedre, man kan Så se ville det. de blive overfaldet af tyre. Godmorgen. der også, Så. der vidste, de havde sådan nogle liggende. Så det var selvfølgelig ikke ægte. Jeg tror lige, vi snufser et nyt map. Det vil du komme til. Ja, nu er klokken også 1:30. Er den cool? Men det er et spørgsmål, om vi skal have lidt suppe, inden vi skal køre, eller vi ikke skal. Du skal lave juledekorationer. Hvad? Juledekorationer. Det synes jeg faktisk skal vente med, Christian. Okay. For det kan vi ikke nå. Og også fordi, så er de jo mere friske. Så holder de hele julen, hvis vi venter til... Vi kommer allerede om uge, skat. Kom næste weekend. Men i hvert fald, hvordan ser whetstone ud? Når du holder det. Ah. Jeg troede, det var sådan en lille klat. Ligesom det der. Vi kan lige så godt bare slukke den der, så vil jeg ikke bruge totalt mange pile. Ja, det er det. Så kan vi gøre det samme herovre. Det er nok allerede løbet tør. Den siger bare, Man kan udføre noget creme på. Nej, Og så lad være at trække bukserne op, før det er tørret. jo. Så tag bukserne af, indtil det er tørret, så bare en trusse på. ringen. Ja, så lige Okay, jeg ved så det de lange bukser af, så tager creme på. Og Ved så, du hvad, den der YouTube-video der, den bliver ikke noget til, okay? hvad for noget? I hvert fald ikke det her, det klipper du lige af, okay? Det bliver bare klip. Nå, kør nu bare, søs. Og jeg må lige sove. Bum. Nettet er bare enormt langsomt, nu, Christian.
ikke på nettet, vel?